Hej sammen, og velkommen til den her video. Long time siden. Wow. Okay, det er langt i siden og sådan noget, men det vil jeg gerne undskylde for. What? Holy shit. Yeah. Tak. Okay, det er langt i siden og sådan noget, undskyld for det, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det nu, fordi nu er det ligesom sådan agtigt sket. Altså, det som jeg ikke har lavet video, ikke? Det er det, vi snakker om nu. Okay, where the hell? Nå, i dag så vil jeg lave en vlog, fordi at mig og Chili, nej, Chili, Sara og jeg, vi skal til Lucas Graham koncert. Så efter det skal vi bare hjem til Chili og sleep, altså sove. Det bliver meget hygge. Jeg tænkte, jeg laver en vlog, fordi det bliver hygge. Så vi ses et eller andet sted. Det jeg sådan skal nu, det jeg skal til at pakke færdig, fordi jeg skal også lige have min kære dyne med ned i min kære taske. Så det gør vi da nu. Yes, vi pakker færdig, fordi at, fuck, jeg snakker mærkeligt nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her. Det kræfter mig mærkeligt. Men nu pakker jeg en dyne. Så blev jeg færdig med at pakke dynen ned i tasken. Fuck, jeg snakker mærkeligt. Hvad fuck sker der? Fuck, jeg snakker mærkeligt. Hvad skal der ske? Oh my god, man! Okay, nu har jeg pakket ned i min taske. Åh, jeg kunne lyde til mig. Oh my god. Nå, men dynen er nede i den her taske. Fuck, jeg snakker København nu. Hvad skal der ske, man? Jeg kommer fra Jylland. Jeg kommer ikke fra Sjælland, man. Fuck. Da, okay. Jeg tænker bare, at jeg bare står. Det er lidt sjovt, at I ikke gider at have med. Må vi se dine nøje? Nej. Smukke i stedet. Okay, nej. Prøv at lave rayface, og så knu de der cola ind til dig. Det er dejligt. Det er min. Mathilde er klar. Hvad? Klar. Til at score drenge. Det er mit. Det er min smag. Der skulle gerne være til en halv time. Hun dræber blikket bare sådan. Ready to score some boys. Du er allerede i gang. Jeg bliver ikke så tiltrykket af det der. Yeah. Hvem er dig, Sarah? Jeg har alt den kærlighed i mit liv, ikke så? Jeg får brug for. Her er Tilde. Sådan her, eller hvad? Jeg er ret sikker på, at det er forkert. Er det ikke? Kan man se mig? Ja. Yeah. Det var ikke noget, der var ulovligt. Tak. Hvad laver vi? Jeg er da ret sikker på, at vi æder. Æder vi? Ja, vi spiser. Ja, yeah. Vi æder. Vi æder. Vi æder. Vi fodrer. Vi fodrer. Vi drikker også. Hvad drikker du? Det her er en blanding af faktisk Kondi og Pepsi Max. Mm. Det lyder faktisk lidt ulækkert, men okay. Ja, det er sådan sygt godt. Hvad drikker du? Vasser. Vasser. Nu drikker jeg også vasser. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger med citron og brus på tysk. Mit citrone. Vasser mit citrone. Mit?
mit citrone. Brus. Ved du, det her det viser jeg til Karen, som er pisse stolt til det. Vasser mit citrone. Hun bliver så stolt, så stolt. Vasser mit citrone. Den går til dig, den her Karen. Jeg smærker ud. Fuck, det er så weird ud, det her. Har du problemer? Sidst! Nej, jeg sagde bare, at han havde sjovt hår. Og sidst. Det er mega racist, det der type. Fuck, og sidst. Undskyld. Why? Sig undskyld til ham, drengen. Undskyld dig, der dreng der. Jamen, han kan jo ikke. Hvor stor er chancen for, at han ser den her YouTube-video? Det er Mamacity, vi snakker om. Alle vil se, om det er Mamacity. Ja. Har du det helt på Mamacity? Nej, jeg siger bare, at det måske ikke er alle i Aarhus-agtige steder. Vi er sgu da ikke i Aarhus. Vi er der hen ad mod Aarhus. Vi er sgu da ikke på Aarhus. Men... vi er i Hedensted. Jeg tror ikke, det er lige Hedensted, som sagde Mamacity. Jeg tror måske mere, det er dem forgangen. Ja. Og deres familie. Måske det er det måske nogle af dem i KBH. Hvor er det nu, vi skal hen? Er det ikke Sønderborg? Jo, vi skal til Sønderborg. Hvad fuck? No. Hej, hej. Vi ses. Hej, Sara. Hej. Hvor er vi? Vi er i køen til koncert. Yeah. Jeg har sovet. Men så vi har bare snakket om det. Ja, det er en spændende samtale. Ja. Jo, jeg kan give det. Eller hvad? Lucas og alle mulige de andre der. Og så Lucas bare sådan total Lucas Graham fan ting. Jeg håber I nåede videoen og sådan noget, så ses vi bare i vores næste video. Hej hej!